Smakkeroser. I dag har jeg endnu en episode af Miss Luna Let's Play. Det er faktisk den 8. episode her nu. Og i sidste episode overnattede Grace her. Og ja, jeg ved ikke lige, hvorfor hun er så trist. Men i hvert fald så har jeg fået Slice of Life mod tilbage i mit spil, fordi at nu er det blevet opdateret. Så det er jo meget fedt, så ja, der er kommet en hel masse nye ting, så ja, og det er også derfor, hendes øjne, de ser sådan helt tåreagtige ud. Men jeg ved i det hele taget ikke rigtig, hvorfor hun er så trist. Men ja, i hvert fald, så overnattede Grace her i går, og nu sidder de bare og spiser morgenmad sammen her, og de hygger sig rigtig godt. Og så også i sidste episode var vi så også på krydderifestivalen. Men ja, jeg tænker lige, lad os lige se, kan vi lige spørge hende, hvorfor hun er så trist? Safaba, even day so. Prøv at gøre godt med, lad os gøre det. Look at, spoil bit. Jeg ved ikke lige, hvorfor hun ikke kan det. Men jeg tænker, det kan godt være, at jeg lige skal, 2 sekunder, jeg går lige hurtigt herind, fordi stemmerne, synes jeg, er lige lidt høje. Så stemmerne, dem kører lige ned her. Sådan, det var lidt bedre. Jeg synes, det var lidt bedre. Men det er nok stadig ret højt. Ja, det er det nok. Jeg skruer den lige en lille smule længere ned. Jeg skal bare helt ned på 40%. Ja, sådan. Så bør det ikke være for høje. Sådan. Lad os prøve at løfte hendes humør lidt og lave en banke på vigtighed og... Jeg ved virkelig ikke, hvorfor hun er så trist og lidt farsk øve, men ja, lad os give en kompliment på udseende, og ja, så tænker jeg egentlig bare, at hun skal hjem. Ej, okay, hun prøver, men det er sådan, det er så sødt, hun griner, og det virker bare som om, at det er sådan, ja, lad os sende hende hjem, fordi det, nej, nu driller min musik ikke, sådan. I have to get going now. See you later. Okay. Men ja. Der blev hun lige resettet, jeg ved ikke lige for. Men ja, hun skal lige rydde det her op, og så kan hun lige stille maden tilbage i køleren. Og jeg tror, ja, Ariana, hun er på arbejde, og hun er meget inspireret. Okay, jeg fjerner lige det. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke lige, hvorfor at hun har fået sådan en injury, men det er nok bare fordi, når man fjerner og putter den mod tilbage ind, så ja. Og i fremtiden, altså nu skal den lige reanalysere alle simmerne, men i fremtiden, så skal jeg nok bare lade være med at opdatere mit spil, før jeg ved, at Slice of Life er blevet opdateret, fordi at hvis man ikke åbner sit spil og begynder at spille, uden det, og så bagefter putte den nye version i, så tror jeg faktisk, at alting er, som det sådan var før, bare med en ny version. Så det skal jeg nok sørge for. Men ja, hun har brug for at tage et bad, så det gør hun lige tage et brusebad. Så har hun også lige brug for at gå på toilettet. Og så tror jeg, at vi har brug for, der er fluer herude. Og nu er Ariana kommet hjem fra arbejde. Jeg tænker, hun er sulten, jeg kan se nu. Hej, hvem er det? Hvorfor banker han på her? Det er Kira. Lad os lige sige hej så. Jeg ved ikke lige, hvorfor han kommer over, men... Ej, hvad nu hvis... hvad hedder det, Ariana og Kira datet? Lad os invitere ham indenfor. Altså, jeg ved godt, det ikke er særlig realistisk bare at invitere en eller anden stranger ind i sit hus, men whatever. Jeg tænker, hun skal lige have noget mad. Hun har faktisk... Hun nåede ikke morgenmaden, husker jeg, så... Hun... wow, hvad? Har hun et koplantebær? Hvornår har hun fået? Mit spil er vist lidt mærkeligt. Jeg mener ikke, jeg har jordbær, salvie, persille. Hvorfor har vi alt det her? Det er da ikke hende, der laver havearbejde. Okay, jeg er så forvirret. Men ja, jeg sælger bare det her. Jeg fatter ikke en... Skal vi plante koplantebær? Koplantebær? Det kan vi... Ej, okay, det gør vi ikke. Vi beholder det bare i Stella Lunas inventarliste, fordi vi vil helst ikke have en af vores simmer dør, på grund af, at de bliver et af den der koplante. Men ja, okay, måske skal vi... Okay, ved I hvad, vi sender ham lige hjem hurtigt, fordi det er sådan lidt... Hun skal male lidt bagefter og sådan noget, så jeg tænker ikke lige, at det nu, hun lige skal have besøg, så...
Vi kan lige gå ud her og høste alting, og så skal hun også lige spraye mod insekter. Og er der noget, der skal vandes? Det tror jeg faktisk ikke, der er noget, der skal vandes. Åh, men er der ikke også fluer eller... Jo, insekter. Spraye mod insekter. Jeg tror, det er de eneste planter, der skal sprayes mod insekter. Ja, det er det. Så er det nu, nu har Ariana lige solgt maleriet, så kan hun bare male et stort abstrakt maleri. Ja, det gør vi. Hvad? Høst alt, og så... Oh my, jeg kigger lige i min The Sims 4 mappe, hvis I ikke vidste, som når man har MC Command Center installeret, så får man sådan nogle små tekstfiler, som... som er sådan nogle, error reports, kan man kalde det. Så jeg kigger lige efter sådan en, fordi at jeg er så forvirret. Nej, der er ikke nogen af dem. Okay, men mit spil, det er i hvert fald sådan lidt fucked up, og jeg er så forvirret. Oh my god, men jeg kan ikke gøre noget. Okay. Oh my god, what? Jeg er lidt... Okay, det må vi bare ignorere. Jeg er ret forvirret, men okay. Har opnået niveau 5 i havebro. Stellaluna kan nu tage stiklinger og pode planter for at lave hybridplanter. Det er meget fedt at kunne, men altså, jeg forstår stadig ikke. Fordi hvis det her rent faktisk fungerer som en plante... Lad mig lige, når hun lige er færdig, så kan jeg lige nulstille det her. Nej, det er stadig bare sådan nogle ting på jorden. Men altså, hvordan vil de så have? Jeg skal... Det er jo ikke nogen plant. Okay, ved I hvad? Jeg går lige ind og bygger, og så fjerner jeg lige dem, fordi sådan... Det kan jeg altså ikke have det her. Altså, det ser så mærkeligt. Vi har noget i inventarlisten. Hvad er det? Hvad? Det her, det var hendes sengeblanket. Jeg tænker bare, jeg er lidt træt af lige at pude og sådan noget, så jeg sælger bare det her, og så ændrer vi lige farven på en seng. Det tænker jeg, det kan vi godt. Det tænker jeg godt, vi kan. Bare sådan der. Okay, det er pænt nok. Fordi jeg er lidt træt af de der ting. Altså, jeg blev nødt til at fjerne det i sidste episode, fordi jeg så kunne løbe. Wait, what? Hvorfor er løve? Nå, det er krokusblom. Og det er løvemundsblom. Okay. Men ja, ellers kunne Grace og Stellaluna ikke sådan komme ind på værelset sammen, fordi så var der bare, kunne ikke engang stå sammen for inden af sengen og sådan tale sammen, så det var sådan lidt... Men ja... hvorfor kommer der alle de her random mennesker over her? Okay, hende gider vi simpelthen ikke invitere. Hun er færdig med sin maleri. Hun er imaginative, tror jeg, udtalelsen. Men ja... lad os male et realistisk maleri. Der er noget her, vi lige kan grave op her. Det tænker jeg, Stellaluna, hun lige skal gøre. Og så lad os se, om vi kan finde nogle gode ting. Kalksten og... Kalksten. Så hun fandt simpelthen bare to kalksten. Det var fordi, jeg glemte, at vi skulle sælge alle de her ting. Jeg var sådan, what? Men ja, vi sælger bare de her... 100 simuler, det er meget. 120. 75. Måske skulle vi plante nogle flere af de her løvemunds... Ja, løvemundsblomster. Jeg ved ikke, om det er blomster eller hvad. Planter, upsie. Sådan, og så sælger vi bare resten. Vi får stadig en god shot penge, må man sige. Så har vi dem her. Og vi har dem her. Okay, det er fint nok. Så kan vi lige plante de her løvemundsblomster. Og på et eller andet tidspunkt tænker jeg... har opnået niveau 5 i maleri. Ariana kan nu lave popkunst, der kræver middelfærdighed og surrealistiske og impressionistiske malerier, der kræver lav færdighed. Men ja, jeg tænker på et eller andet tidspunkt, vi skal have sådan en, tablet til at tegne på, fordi så, jeg ved ikke, der er sådan en kanal, der hedder Carl Sims Guys, han laver alle mulige videoer, jeg har så fundet ud af, ved at se hans videoer, at når man bruger den der drawing tablet, så går det hurtigere med sådan 25% eller sådan noget, så det er helt vildt. Men ja, det kunne også godt være, at vi måske skulle have nogle grundegenskaber her, fordi det ved jeg, det er... det har vi allerede. God jord. Hvis hun går ned... Eller...
Hvorfor? I hvert fald god jord, tænker jeg, er en god idé at have, men måske ikke lige dem alle der. Hjemmestudie. Ja, med sådan kreative færdigheder, så bliver boostet med den der, og så kan vi måske tage et studiested. Altså, man får hurtigere sine færdigheder op med det her, med den her, så jeg ved ikke helt, om vi skal tage den, eller... Ja, det gør vi bare sådan. Så har vi de bedste grundegenskaber, altså sådan så gode, at det nærmeste, så godt, at det nærmeste snyd. Men ja, vi maler lige et stort realistisk maleri. Hvad det her? Mentally drained. Hun er mega træt, og hun er sådan mentally drained. På grund af hendes personlighedstype, som er... Okay. Og jeg tror, har Stella Luna også fået en? Må vi se. Okay, det er faktisk nogle andre personlighedsegenskaber. Så jeg skulle nok bare have valgt dem, men det gør ikke noget. Jeg synes, det er okay. Det gør ikke sådan en stor forskel, synes jeg. Stella Luna har opnået niveau 3 blomsterdekoration. Stella Luna kan nu lave dekorationer med begonier, georginer og tulipaner. Hun kan også give sine dekorationer duft fra vintergækker og krokus. Og hun har opnået niveau 6 i maleri. Oh my god. Og Rihanna kan nu lave klassiske malerier, der kræver høj færdighed, samt realistiske og abstrakte malerier, der kræver middelfærdighed. Så det vil nok sige, at vi får flest penge fra at lave klassiske malerier. Men ja... Jeg tror bare, jeg vender tilbage, når det bliver morgen igen, fordi det skal alligevel bare sådan i seng nu. Oh my god, nu er det blevet sommer. Det er så vildt. Men ja, der er... lige før for, var der faktisk torden, og ja, der er varmt, og der er torden, og der er så meget going on her. Men ja, jeg tænker lige, de skal op, fordi klokken er 6. Og så skal Luna lige på toilettet, og Rihanna, hun skal have noget mad. Og vi har fået tjent en del penge, synes jeg, og hun er stadig inspireret, så det er jo meget godt. Men ja, og hun er, ja, hun er utilpasset, kan jeg godt forstå. Ja, lad os lige se. What? Spillet The Sims. Ja, jeg har spillet The Sims i over 1000 timer. Okay, så... det er citroner, det der. Men det er fordi... dammit! Hvad er det her? Persille? Nej, løvemunden. Nej, vi kan ikke tjene flere penge på vores løvemund. Dammit! Okay, 2 sekunder. Wait. Vi har jordbæring. Dammit, dem solgte jeg. Oh my god, hvor er jeg dum. Men jeg tænker, vi skal have... Jeg tænker lige, jeg går herind i byg. Og så... Har vi råd til et drivhus? Skal vi have et drivhus? Vi skal nok ikke have et drivhus lige nu. Men jeg tænker, vi skal i hvert fald lige have... hvordan... det gør man sådan her. Wait. Må lige se. Hvad er det her? Baldrian plante. Og det er også baldrian plante. Så jeg tænker, vi tager lige sådan her. Dammit. Sådan. Så tager vi sletter bare alle dem her, vi ikke rigtig kan bruge. Og så gør vi det, at vi... hvordan... Fordi jeg tænkte, vi kunne sætte nogle potter indenfor. Det her, det er jo citrontræ. De varer hele året rundt. Jeg tænker godt, vi kan prøve at bygge et lille bitte drivhus, for nu har vi 3.000. Så ja, det forsøger jeg lige hurtigt at bygge. Det tænker jeg sådan her. Det ser vel fint nok ud. Så jeg tænker, vi køber... Jeg ved ikke rigtig, hvor det her... Jo, skal vi købe noget begynderfrugt? Fordi så håber jeg, at vi kan få jordbær i dem. Og så kan vi tage vores drage, eller vores løvemund. Det skal jeg også lige huske at gøre. Og så kan vi sætte det indenfor. Sådan. Måske skulle jeg ikke have fyldt det hele op med løvemund. Fordi vi skal også have plads til nogle jordbær. Ved I hvad, jeg sletter lige... Vi behøver faktisk kun have plads til sådan en jordbær, så det gør vi bare lige. Og så kan jeg jo egentlig bare godt slette resten, fordi jeg kan godt bruge dem til noget. Sådan. Og hvad er det her over? Det er krokusblomst. Det er lidt ærgerligt, men jeg bliver simpelthen nødt til at
slet det her, fordi dem kan jeg jo heller ikke bruge. Men ja, det er Fino Bardino, så vi tager lige den her, og så åbner vi den. Ui, ja, vi kan også lige afle vores frø her. Jeg synes, det her begynder at ligne mere og mere 100 baby challenge. Så har vi 3 ualmindelige frø, og det er meget fedt. Men ja, så kan vi lige åbne frøpakkerne. Wait, hvad er det? Ah, hun blev ligesom resettet. Wait. Oh, dammit. Oh my god, nu har vi jo nærmest ingen penge tilbage. Nej, vi har ikke fået jordbær. Oh, dammit. Så lad os prøve at åbne igen. Banan. Okay, hvordan får vi jordbær? Ved I hvad, jeg tror, vi tager ind til San Marzano, ligesom vi gjorde i min 100 baby challenge, og så køber jeg lige sådan noget jordbær og sådan, fordi det tænker jeg bare, jeg gør. Så kan jeg lige sætte hende til at male, og så tager jeg lige derind. Okay, der er nogen her, der har meget, meget, meget fint tøj. Det er Sofia Bjergersen, tror jeg, hun hedder, og hende her, som er fra Strangerville, og ham der, som jeg ikke aner, hvilken pakke han er fra. Så det er jo meget godt, jeg aner ikke engang, hvorfor de er her. Her er boden, så vi bliver lige nødt til at vente til, at den åbner. Hvilket, det gør den allerede. Køb frugt og grøntsager. Yeah. Så kan vi købe noget jordbær, og så skal vi også have noget kartoffel. Jeg tænker, nu hvor vi alligevel er her, så tænker jeg også lige, at vi skal købe noget citron. Nej, det tror jeg ikke. Vi skal købe jordbær. Vi kan bare købe sådan, I don't know, et jordbær. Og så grund til, at vi skal have kartoffel, det er fordi, at det vokser hurtigt. Vi skal have 16 kartofler. Okay, vi har lige præcis råd, og 16 kartofler og et jordbær, så tager jeg bare tilbage hjem igen. Okidoki, nu er vi... der er tordenvejr, men i hvert fald... Oh my god, det her skal lige have et billede. Hun er sådan... Hun står sådan lidt... Men ja, grunden til, at vi også skulle have kartoffel, det var fordi, så kan vi bruge jordbær og løvemund, så kan vi lave dragfrugt, og så kan vi tage en stikling fra dragfrugten og pode den på kartoflen. Fordi kartoflen, den vokser på sådan 24 timer, og så derfor, ja, så vil det være meget, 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 meget mere, meget bedre at ligesom tage, og pode dragfrugten til kartoflerne. Jeg ved faktisk ikke, fordi vi skal jo også have dragfrugt i min 100 baby challenge, men for nu i hvert fald, så kan vi sagtens dyrke vi har ikke nogen trappe op til den her. Så kan vi sagtens dyrke dragfrugt. Men jeg tænker også, at vi, når vi lige har fået nok penge, så kan vi sagtens bare gå hen og lave og dyrke nogle blomster. Fordi det er jo nok også det, Stella Luna nok helst vil. Fordi ellers så bliver det nok lidt for kedeligt. Ja, så planter vi lige vores jordbær her. Vi skulle... der må jeg lige tænke mig om. Oh my god, vi har nærmest ingen penge. Jeg sletter lige nogle af dem her, fordi vi skal også have plads til kartofler. Sådan der. Og så bliver resten sådan kartofler. Og lige sådan til at starte med planter vi ikke så mange kartofler. Men ja. Så indtil vi lige har fået nogle penge, så kan vi bare køre med dragfrugt. Hold da op, hvor det tordner. Men ja, hvad laver Ariana? Ingenting. Okay, hun står bare stadig der. Hun skal lige med. Jeg har ikke nok penge til at male. Det er jo dejligt. Så ved jeg ikke lige, hvad Stella Luna skal lave. Jeg begynder faktisk så småt lidt at fortryde, at vi planter dragfrugt, fordi nu hvor jeg tænker over, er det måske lidt kedeligt at køre med de samme planter i begge let's plays. Ferskenkvarts. Hvad giver det? What? Når denne krystal bliver placeret i den? Men i hvert fald, jeg sælger den bare, for jeg tror ikke rigtig, vi kunne bruge den til noget, så... Men jeg... Jeg tænker faktisk, ved I hvad, jeg gider faktisk ikke, nu hvor jeg tænker over det. Jeg ved godt, at det er sådan lidt dumt. I know, trust me. Men, ja. Eller jeg behøver jo egentlig ikke slet alle de her løvemundsblomster. Eller jo, ved I hvad, jeg tror jeg tager nogle, jeg køber nogle blomsterpakker. Fordi, jeg tror det er meget bedre faktisk. Så jeg køber lige nogle begynderblomster. Så køber jeg sådan 4 pakker af dem, tror jeg. 3. 4. Okay.
Og så kan hun lige gå ind og åbne dem her. Åben frøpakke, åben frøpakke, åben frøpakke, åben frøpakke. Og så tjekker jeg lige. Nej, Ariana, hun er ikke blevet resettet. Okay, så vi har fået Chrysanthemum, Christian og Klok. Jeg kan stadig ikke udtale det der. Men jeg giver kirsebær egentlig mange penge? Det ved jeg ikke. Ja, jeg tænker, vi planter nogle af de her blomster. Jeg tænker, vi laver en kasse med dem. En kasse med dem. En kasse med dem. Og jeg kigger lige her. Hvis man laver en dekoration. Jeg skulle ikke have solgt chrysanthemum 1000 frød. Christian. Okay, så skal vi nok bare have 1000 frød. Ja. Roser. Åh, roser. Vi skal, okay, ved I hvad? Vi planter nogle roser, det gør vi totalt. Fordi, jeg tror ikke, vi har råd. Har vi råd? Vi har lige præcis råd til nogle roser, hvis vi køber dem her. Igennem sådan det her. Nej, det har vi faktisk ikke engang. så sælger vi resten her, og så håber jeg, vi har råd. Hvis vi gør det. Lige præcis. Okay, så går jeg ind og køber den her rose. Og jeg ved godt, det kun kommer til at være en, men det er stadig noget. Og så kan man lige gå ind og plante det hele. Virkelig ikke, hvorfor det er, at de bliver automatisk sådan, ser ud som om de er blevet vandet, bare når man planter det. Loppemarked. Hun har malet færdig, og jeg synes, det er så irriterende. Det her, det var et smukt maleri, men jeg bliver lige nu hurtigt nødt til at skrue lidt ned her. Lydeffekter, er det det? Så er vi lige på 30. Jeg tror, at lydeffekter, det må være torden. Ja, det er det helt sikkert. Hun lige malet endnu et maleri. Hun er i gang med at plante det her. Undskyld, at jeg på en måde spildt jeres tid, men ved bare at... Holy... Med alt det der med dragefrugt, men jeg havde seriøst ikke tænkt over det, men jeg tror altså, det havde været alt for kedeligt, hvis vi havde kørt med både dragefrugt og... Oh my god! Det er tid til hans fødselsdagsfest til at starte, og så spørger han om... Om Ariana stadig kan komme. Okay, vi ignorerer bare det her, fordi det er sådan lidt underligt, men... Det er Graces fødselsdagsfest. Jeg tror ikke, det er en god idé at rejse rundt, når det tordner så meget her, så vi bliver nødt til at sige nej. I'm sorry. Men ja, og... Hvem fanden det? I'm so confused. Okay, nu har hun så plantet alting, og... Så tænker jeg, wow, er det Mona Lisa, eller hvad? Det minder det jo. Ja. Så kan hun lige gå ind og spise nogle pølser og bønner. Og selvom det er frokosttid nærmest. Og når Ariana så lige har malet færdigt, så skal hun sælge det her. Og så skal hun bare tage et bad, tænker jeg. Men ja, jeg vender bare tilbage på den tidspunkt, når torden stopper. Oh my god. Grayson skriver, hey beautiful, do you want to go on a date today? I can't wait for you to get ready. Så kan vi sige, no thanks, I'm busy right now. Betyder, at vi har travlt. Let's go see a movie. Lad os tage ud og se en film. A massage sounds great. Massage lyder fedt. Let's go bowling. Lad os ud og bowle. Let's get something to eat. Lad os ud og spise. Oh my god. Hun har lige... overnattet, men vi bliver nødt til at sige no thanks, I'm busy right now. Og så kan hun også lige sælge sin maleri. Og så kan hun gå ud og tage et bad. Men ja, jeg kan allerede se, at den her episode er en lille smule lang, så jeg bliver desværre nødt til at stoppe den nu. Jeg håber virkelig, at I nød den. Hvis I gjorde, må I meget gerne huske at give den en like og abonnere på min kanal for at blive en smuk, smuk rose. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Farvel alle mine smukke roser. Okay, god slutning.